Jeg hedder Katrine. Jeg har Giloet Kommunikation, som er en kommunikationsvirksomhed, der beskæftiger sig med hjemmesidetekster, pressemeddelelser, artikler skriver jeg, og så laver jeg små film til hjemmesider. Og det er små film, små videoklip, der præsenterer en virksomheds ydelser, kompetencer, personer. Jeg vil sige, det der er særligt ved min filmproduktion, det er, at jeg står for hele produktionen selv. Jeg interviewer, jeg filmer, laver lyd og klipper det hele sammen til sidst. Så jeg kommer ud med min lille taske med kamera og lydudstyr og min meget store lampe, som laver godt lys, og så går vi ellers bare i gang. Og det synes jeg er vildt fedt. Jeg skriver også artikler og nyhedsbreve blandt andet, og det gør jeg inden for rigtig mange områder, men især inden for det pædagogiske område, det sociale område, fordi her har jeg en rigtig stor viden. Fordi jeg har min pædagogiske baggrund, har arbejdet som pædagog i rigtig mange år, og så jeg kender fagsprog, jeg kender udviklingen inden for forskellige områder, pædagogiske områder, og jeg kender alle fordommene og dilemmaer, og dem er jeg rigtig godt inde i, og har haft fingrene meget nede i det tidligere, og følger stadig rigtig meget med i det selvfølgelig. Og derfor så bevæger jeg mig bare meget på hjemmebane, når jeg formidler. Giloet Kommunikation er... sagde jeg det rigtigt? Ja. Giloet Kommunikation er... nej. Det er udmærket. Der er ikke noget galt. Der er intet galt. Det er fint. Du skal bare vende dig til. Ja. Giloet. Jeg duer ikke til det. Jeg er meget bedre deromme bagved.